Så ses vi der, bror. Det er altså min skyld. Sensei kommer ikke til at holde længe. Glem Sensei. Hvad med os? Til ildtemplet! Ja! Min bror har bragt ildsværet til underverdenen. Skynd jer! Tag hjem og foren våbnene, før det er for sent. Nå, planen er ændret. Til underverdenen! Ja! Yeah! Hvad? Hvad er der sket med dit våben? Fedt! Hvad nu? Nu skal vi væk herfra. Jay? Altså, før du gør det der, skal jeg måske... Advar os! Kom så! Hurtigere! Vi skal køre hurtigere, hvis vi skal krydse over til underverden! Mere fart! Vi kommer aldrig hjem i det her tempo. Hvad er der galt? Man laver nøgler. Hey, Cole! Jay, undskyld. Jeg så dig ikke. Hejsa! I behøver ikke sige det. Jeg ved det. Vi har tabt.